kære OB-fans. Et af mine bedste decemberminder fra min tid i OB er helt klart en Europa League-kamp mod Fulham på Raven Cottage i England. Vi er bagud 2-0 indtil midt i anden halvleg, og vi får et frispark lidt uden for deres felt. Jeg står med bolden og skal til at sparke den indover, men jeg øjner chancen for at sparke den uden om muren og ned i det korte hjørne og dermed smide målmanden. Det lykkes mig heldigvis at få reduceret til 2-1. Jibby får desværre for Fulham scoret til 2-2 langt ind i overtiden, og det gør så, at Fulham ikke ryger videre fra gruppespillet, og at vi går hjem derfra med 1 point. Jeg fik byttet mig til en Fulham-trøje som et evigt minde, og også som et evigt minde for en fantastisk tid i min tid i OB. Til sidst vil jeg gerne ønske alle sammen en glædelig jul og et fantastisk nytår.